Syvet og ryge. Fordi det gør jo helt... Det er Skal jeg også se noget her som det første, eller tager vi det? Nej, vi tager bare, hvad det hedder, så de første 4 mobs. bare tage det som om det er normal. Altså jeg skal nok kender mig. Jeg holder af liv. Hvis I lige kan hjælpe mig ind til Rob, så må jeg godt der. Så bliver... Jeg ved ikke, om jeg rammer skidt. Jeg interrupter ham der Falk, eller hvad det hedder, Crush on. Gør der anden, der kan tage Crush on, og dumt nok til at interrupt den anden. Nå, vi tager bare det i stedet nu det. Hvis den kan drop Crush on nu, det var super. Jo. Ny sang. Den skal være højere, den der. Så får vi også holdet med indover. Præcis. Gælder om at ramme alle. Så skal du skrive drunken drugs også. Okay. Drunken drugs with fever. Skriv det. Ja, Justin Bieber, der tager vi også. Drunken drugs. Sådan der. Bare brug den der ting. Var med i baller? Nå. Brug den der ting i baller. Jeg har bare vanished, så han gør det ikke. Nå. Altså Bælter, han er sgu nogle gange god. Nogle gange god. Det blokker bare lidt, for han viser stadig, at han gør det, men han gør det ikke. Nej, det var derfor, jeg blev lidt forvirret. Ja. 3-0 til skolen. Ja, jeg så det godt. Er det rigtigt? Yep. Lewandowski scorer lige 2 minutter inden anden halvleg. Ser du? Ja, den kører på web-tv på Mac'en. Sejler det hele på Danmark? Ja, de bærer 3-0. Prøv ikke op på det. Ja, man spiller de også dårligt. Men de bærer 3-0 på udvægen. Altså, man kan nærmest kun spille dårligt, hvis man er bagud 3 Når de kommer derind på gate. Okay, vi har pullet. Så for ikke lige AOE'er. I må ikke AOE. Please, ikke AOE. Det er vigtigt. Nak den der, den store først. Sådan der, så går jeg varmere. Jeg kan ikke undgå det. Jeg kan sikkert uploade en video på det tid, det tager os at clear. Så skal vi have Strange Hero, 3-1 Danmark. De scorer sgu Danmark. Gør de? Ja. Så er det 3-3. Skal vi lige pulle det her over også? Før for det sammen. Det tror jeg, så er du rigtig langt foran i forhold til... Nå, det går være. Nu skal vi se, hvem det var, der scorede. Nå, det var selvmål. Det var flot selvmål. Holy fuck. Og det var fandme et håbløst
Ej, jeg ved ikke, hvad der skete for det der. Det så fandme dumt ud. Wow. Hold da op. Og Kan det du... ja, super. Gay. tager vi loven først nu. Nej, lad os bare tage den her. Vi clear bare alt rundt om. Hvad går vi efter her? 2 eller 3? Bare 2, tror jeg. Bare 2, der er ikke den store fordel. 3, det kræver sgu, vi skal tage os sammen, og det kan vi sgu ikke finde ud af. Så har vi Vi også er kun 6 Vi giver. har heller ikke set op ud til 3. Nej, okay. Altså, jeg er med. Ja. Let's fucking do it. Du ser mærkelig ud, Peter. Hvad er det? Og min skærm gør. Og det er fordi, jeg har på cornerfælder. Bare single target, og så bare brug jeres curse til at nakke dem der, hvis det er. Lad være med at fokusere bagved. Her er vist alle sammen curse. Shit. Ah, Nu er lige skudt op i luften. Hyggeligt. Jeg vil sige, når man spiller Holy Paller, det kræver lidt, at man ikke selv står i lort. Når man burner sit eget liv på helt jeg. nu så er det da ikke en klasse for dig. Jeg synes faktisk, jeg har været ret god til Holy. Jeg vidste bare, det ville ske det der. Fuck, det var heldigt. Altid en person, der lige skal skyde os ud. Lad os lige pulle de her 2 packs her. Så bare få det ned samtidig igen. Det er simpelthen for dumt det her. Vind den gør sådan, at jeg lige præcis kan ramme mobsene. Oh my fucking god. Lad os putte ham her hydra-ting. Putte den der ved siden af os, så jeg kan ramme den der ting, der står der. Vi skal bruge procenterne. Bare nok hydran først. Okay, vi har pullet en mere. Så er lige for det hydran, der dør først. Eller, Ja, jeg tror, du mente det. Ja, Jeg det- glemte den bare sådan. det er fint nok. Vi har fået en seagull også. Fuck. Nok hydran, please, Woody. Den må jeg altså lige selv klare, den der seagull. Hvis jeg får den på mig, så får I problemer. Den er tårnet af Treants. Bare ned med seagull. Jeg mener ikke, den giver procenter til andet, faktisk. Hvis jeg husker rigtigt. Der er vel ikke nogen, der får procenter nu på plus 4? Jo. Nok, lad os tage den der seagull, der står der på sig selv, der er hurtigt. Og så lad os clear venstre rundt her først. Gå og hente alt det her over. Lad os lige undgå seagullen her i første omgang. Hvis vi kan i det mindste. Det er så dumt, der så står der sådan en krab tilbage, der ikke kommer altså. Hvad står der? Så fik den bare 1000 buffs. Fucking lortekrab. Treants. Ja, det er altså rimelig nice, de der træer, du har. Faktisk ikke så dumme. Nå, lad os gå og clear noget mere herovre. De gør tingene lidt lettere. Ja, præcis.
Igen, lad os lige prøve at undgå Seagull her i første omgang. Står der nu. Går og henter de her mobs herovre. Jeg kan overhovedet ikke bevæge mig. Nå. Sådan der. Trends. Ej, de er faktisk virkelig gode. Går eddermame mit job nemt. Du skal ikke stå i lynene, Christian. Jamen, jeg har Der er lige kommet 5%. Lad os lige nok de her Seagulls her. Hvis I kan se flere Seagulls, så pull dem lige. Jeg kan... Hvor er der flere Seagulls? Nogen, der kan se nogen? Jeg tror, vi har det taget lidt svagt af dig. Jeg tror hvis også, vi har taget dem, der skulle tages. Ja, lad os bare købe os. Er folk klar? Ja. Let's go. Jeg går lige på toilet. Super. Du går nok ofte på toilet. Den bliver bare ved med at være sjov. Jeg synes, vi skal slutte af med sådan en Dracaeni auto, bare lige for en hyldest til ham også. Bare lige for en hyldest til ham. Ah. Okay. Med vilje. Ja. Jeg tænkte også andet, det var mærkeligt. Ej, men jeg skulle lige i gang med at skyde noget afsted, så det kunne ikke tage mig af. Jeg har noget reddet. Ja, jeg tørner bare også. Igen det var. Rushmer? Døde du? Hvad fanden? Det Er du nu? Man ved bare, du kommer til at dø igen. Kan jeg få rush? Fuck, hvor er det Ja. dumt, det der. Nu må du ikke dø med til. Jamen det var... Det er det der, når man har poppet ved, og så critter med Light of the Martyr, der tager... Ah, fuck, jeg så slet ikke. Du har ikke lige var med. Spammer du den knap så meget? Det er vant til. Prøv at nakke ham den store først, hvis I kan. Spam flash? Og jo i lidt mindre. Nej. Ej, du døde ikke igen! Hvor dum er du? Du er så dårlig, mand! Hvordan dør du? Ej, nu stopper du. Stop dig selv. Stop dig selv. Du skal ikke stå i den Ja, single reservoir. Holy fuck, mand. Så kan folk se, hvor dum du er. Ja, han er oppe. Skynd dig for mig. Jeg putter dem her. Han er oppe nu. Ja, super. Det er Dark Dark. Det er rigtig optimusik, den er. Og pony-musik. I stunden, hvis jeg kan. Det er det der, jeg kan ikke styre, når den critter, den altså... Nogle gange så mister jeg altså 300 på liv. Men critter den også på dig, når den critter i, når den Ja, laver ja. heal? Lol, det er jo mega godt. Den tager jo 50%. Jeg håber fandme, at de giver nok. Den tager bare 50% af det, jeg healer. Jeg gider ikke skal til at putte noget mere Husk, ud at over der mig. er en, de giver 5%. Ja. Er du sikker på det? Er det ikke kun 4, de giver? Jeg mener det er 5. Jeg har trends på den her. Lad os bare tage den der fucking klamme snegl der, altså. Tag sneglen, så fuck den. Hvis I står bag ved den, så får I ikke ramt det der. Bare lige sådan til fremtiden.
Jeg var også uheldig før. Og lidt dårligt. Blanding. Så lad os håbe på, at vi er nok nu. Ellers så må vi putte lidt Det er vi land andre efter vores. Men jeg er jo Ja, god så- healer, I dør ikke. Det kunne man selv. Det er bare, når vi andre er dårlige, så råber man. Nok ham der er wave crasheren først. Det er bare monoton i det bedste. Fuldstændig. Men man glemmer, man hører det til sidst. Ja, det gør man faktisk. Man sidder bare sådan og vipper lidt med hovedet. Bare, Jeg forestiller mig op at hæve på ham her faktisk. Jeg tror, vi får mere ud af at hæve på ham end den sidste boss. Ja. Yep, Altså, 10 vi giver har 5. 6 minutter til 3 kister. Kan vi det? Så bruger hæve helt klart bare med ham. Så må vi ligesom vi ikke lige kan nå det. så får vi pots og sådan noget. Det kan I godt gøre, jo. Vi skal lige nakke de her swarmers, inden vi går ind dog. Kører på Deadwoods. Ja, der er Det er også. Jeg går over. pots simpelthen. God, du røv, Christian. I mener potions, ikke? Mana potions? Ja. Jeg tror, du sagde Du det. pre-butter bare. Jeg prøver på dig, mana potions. Jeg har realized, at jeg har haft mit DPS meter lukket i fucking lang tid. Det er dumt. Det kan gå ikke ud. Og bare noget tank. Det er jo også sygt, at Ja, dine men, træer, der de kan tanke. Han opnår gerne survivability for at ligge lidt højere. Det er sygt, dine træer, de kan tanke boss også. Altså, jeg synes, det er sindssygt, jo. Så de også har god godt. Ja, altså, det gør ikke noget, men det er sygt nok alligevel, når jeg tænker over. Nå, ja. De var ret gode at have med der, sådan, så man kan tårne store packs, når de Ja. er så low. Nå, lad os bare begynde at løbe nedad. Prøv at se, om ikke de kan finde sig op. Så puller vi lige 2 af dem, der er i gangen. Hvis vi siger, at I kriller og Abelter, I løber til højre, så tager Kobræk og jeg den til venstre. Ja, jeg emder den bare til dig. Ja. Så lige der være kommet tæt på, fordi der er... Ja, vent lige til det der, det Jeg er... har 3 minutter og 10 sekunder. Det bliver tight, men det kan måske godt lade sig gøre. Kan du tage først interrupt her, hvad det hedder, Kobræk? Nej. Nå, kan det kan du ikke, okay. Jeg kan ikke interrupt. Ej, jeg siger, kan Warlocks virkelig ikke interrupt? Nej. Fucking dårlig glas. Ja. Det er jo ubrugeligt. Affliction kan. Affliction er bare super god. Du kan da alle warlocks kende, du skal bare ud med pette. Jeg skal bare... Hvad siger du? De pet Åh. kende Ja, det er lortepit. I gang. Bare videre mod den næste. Ja. Så kommer den løbe griller. Kom bare desperat løbende hen mod dig. Vi skal have en, der går ned og henter den sidste også. Skal jeg gøre det? Jeg kom lige i tanke om noget, man kommer ind til buffs. De skal dø sådan samtidig. Vi skal nok ikke lige have den sidste, kommer jeg lige i tanke om. Lad os lige nakke den der. Finish lige den der over hurtigt. Altså, jeg er stunnet i sindssygt lang tid. Nu kan jeg virkelig gøre noget. Nak den her hurtigt, så går vi ned og henter sidste. Ja, allerede nede. Lige så rooted. Herlig musik. Jeg sidder også bare sådan vipper stille og roligt med hovedet. Vi Hvad har vi af halvandet tid? minut. Ja, det er mere end... Hvad siger du her? Hvad siger du? Halvandet minut lige nu. Lige nu? Ja. Vi er sat med tight. Vi kan prøve. Vi går over.
60 sekunder. Christian, heal mig lige. Nej, det var med healeren. Bare fucking DPS. Hop en ny bot, hvis I kan. Fucking tryhards. 10 sekunder på den, så... 30 sekunder. Åh, det må vi. We the fucking did it! Christian, Fuck, det var eddermame tæt på. Det var da ikke tæt på overhovedet. Christian, rest mig lidt. Jamen, jeg bliver helt tiden. Fik interlude. Okay, ring den der. Skal du bruge den ring der? Hey, hvad har du købt der? Det er... Jeg kan ikke bruge den. Jo. Nu skal du fandme bare få guld i en.